vi har svarene, du har spørgsmålene, så det skal formuleres som et spørgsmål. Kategorien er valg, der er fem at vælge mellem, og fem svar at vælge mellem, og du starter bare med at vælge en til 100 op til 500 point. Ja, så skal vi da have en på 500. Ja, nu går det godt. Ja, nu kører vi bare ud af. Partier i regeringen efter valget 2015. Så blev der ringet ind. Ja, værsgo. Hvad er... Ja, der er sgu også mange at vælge. Ja, men nu skal du ikke. Ja, tænk jeg så igen. Jamen, så siger vi bare, hvad er... gå efter det, du... Ja, den kom fornemmelse. Det du tænkte lige før. Sig det. Okay. Ja, live the dream. Så siger vi bare... Hvad er Venstre og Dansk Folkeparti? Nå, for pokker. Jamen, nu er der da gul bjælke. Du hørte det først her. Søren Bage Poulsen, vi skal ikke i regeringen. Ind med Dansk Folkeparti og Venstre. Du har smidt håndklædet i ringen, fornemmede jeg, men meningsmålingerne er jo også derefter, så med 2,9% så kan man måske ikke komme i regering. Vi kommer stærkt til vej. Dansk Folkeparti må tage den, har du udtalt her i pressen på P3. Den bedste leder er blå. Blok står der på papiret. Den bedste leder er blå. Oh, hvis han siger, hvem er Kristian Thulesen Dahl nu, så er vi altså virkelig. Nå, der skal dinges den ind. Den bedste leder. Ja, værsgo. Hvis jeg kommer hjem og har sagt andet end mig selv, så får jeg jo så mange slag at stryge. Jamen, så lad os høre det ordret. Ja, hvem er sådan pæbet? Det bliver spændende at se, hvordan blå blok vil løse det dilemma, at lederen ikke er en del af regeringen, hvis det er, at den går hen og vinder valget. Men den... Det kan også ske, at vi har en udfordring lige for de andre tre til at pege på mig. Det kan også ske. Må du selv lige gå og rode lidt med. Det kan også ske, at lige tabe på det.